Hvis man ser bort fra mikrogrøn, så er salat nok det næst bedste, du kan dyrke, især her om vinteren. Det er jo meget, meget vigtigt her om vinteren, at man ligesom sikrer en indkomst. Det er det jo hele året, men det er meget lettere at gøre det om sommeren, hvor alt bare vokser. Salat, det er jo meget overset, synes jeg. Altså, det er meget undervurderet. Jeg kan simpelthen ikke dyrke nok salat, selvom jeg kun har 2 drivhus her med salat. Jamen, så er der meget mere efterspørgsel i det lille lokalområde, hvor jeg er. Både blandt private, men også blandt restauranter. I forhold til at få noget frisk, økologisk, lækkert salat, fordi det er bare en mangelvare. Der var en af mine kunder, som fortalte mig, at de havde købt noget salat igennem et cateringfirma, og da de modtog det, der var det bare rådent det hele. Så det er jo altså det er den udfordring, de store, man kan sige, cateringfirma, de store producenter, de står overfor, det er simpelthen, at rejsen, og det har jeg snakket om før i de andre videoer, altså rejsen er simpelthen det, altså jo kortere en rejse du har fra din grøntsag ud til dine kunder, jamen jo stærkere står du bare. Og det er jo derfor, så nogen som mig, og så nogen som jer, der også kigger med, kan leve af det, fordi at det er en helt anden måde at dyrke og sælge grøntsager på i dag. Men den her video her, der vil lige fortælle dig økonomien i det her med at dyrke salat, og hvorfor du måske skal overveje at gøre det, eller ikke måske. Jeg synes, du skal gøre det, hvis ikke du gør det allerede. Salat her. Jeg sælger mit salat til privat kunder for 20 kroner for 100 gram. Og salat skal ikke koste mindre end det. Så er det for mit synspunkt i hvert fald ikke økonomi i det. Jeg har set nogen, der sælger for mindre end det. Det er jo helt op til den enkelte og hvilke udgifter og hvordan man vil leve af det. Men 20 kroner for 100 gram, altså det, der giver mening for mig, og det betaler folk glædeligt. Hvis det er i orden, hvis det er en god kvalitet, og det smager godt, og det kan holde sig lang tid, så skal I slet ikke spekulere mere på det. Så 20 kroner for 100 gram, det er det, jeg tager for det her salat. De her bede her, jeg har salat i, de bliver udplantet i slutningen af september måned, og nu er de altså fuldvoksne alle sammen, og de er, ja, jeg kan gå og høste lidt af den, sådan som jeg skal bruge det. Det fede ved det her med at have salat om vinteren, især i polytunneler, jamen det er jo faktisk, at du kan egentlig bare gå ud og høste, sådan som du skal bruge det stille og roligt hen ad vejen. Du skal jo ikke høste det hele på én gang, fordi du er bange for, at det går i stok, fordi det vokser slet ikke lige nu. Det er ligesom et køleskab herinde, og det er mega, mega fedt, fordi at så kan du jo bare gå ud og hente, når du skal bruge det, kan man sige. Og det er også derfor, jeg har plantet 2 drivhus til med salat. Jamen så har jeg simpelthen hele tiden nok, og når jeg har høstet af det ene bed herover og har været dem alle sammen igennem, jamen så er det første bed begyndt at skyde op igen. Så det er bare virkelig, virkelig lækkert. Jeg regner med at høste ca. 10 kilo salat på sådan et bed på 20 meter. De er 75 cm mine bed. Og 10 kilo, hvis man sælger det til 20 kroner, så giver det 2.000 kroner. Derudover så skal man selvfølgelig lægge til, at salaten vokser igen og igen og igen og igen. Jeg forventer i hvert fald 4 gange man kan sige genvækst af de her salater her. Så det er... Man kan jo nok ikke få 10 kilo anden gang også, men man kan i hvert fald sagtens få, nu siger jeg bare noget, 6-7.000 kroner i salat for sådan et bed her. Og hvis du har nogle stykker, der må du ellers komme af med det, jamen så er der altså rigtig god mening i at dyrke det her salat. Den salat, jeg har her, den hedder, det er en Batavia-salat. Den har et eller andet tysk navn, jeg ikke kan udtale. Jeg skal nok lige skrive det ned i kommentarfeltet. Men det er en Batavia-salat, som gør sig meget godt her hen over vinteren. Så salat, hvis ikke du gør det, så overvej det kraftigt, fordi det er altså både, der er både økonomi i det, og det er virkelig også noget, som, hvor man ligesom kan skille sig lidt ud fra nogle af de andre, fordi at, de fleste dem, de dyrker tomater og gulerødder og alle de her ting her. Men salat, det er lidt sådan en overset ting, som bliver spist i stor stil. Tak fordi du kiggede med. Ha' det godt.